1500- og 1600-tallets Europa er i høj grad præget af en styrkelse af statsmagten. Det gælder også i den danske konges rige og lande, skønt forholdene her blev noget kompliceret af, at kongen styrede en sammensat stat, der bestod af flere lande og riger. Den bliver dog forenklet i begyndelsen. Kalmarunionens tid med 3 nordiske kongeriger, der var ligestillet, er grundlæggende forbi. Sverige bryder endegyldigt ud. Sverige får sin egen konge og bliver sin egen stærke stat, og i de følgende århundreder så er Sverige jo Danmarks helt store rival. Til gengæld bliver det norske rigsråd nedlagt, og fremover bliver ikke bare Danmark, men også Norge og i øvrigt også Island, Færøerne, Gotland, styret fra København af den danske konge og det danske rigsråd i fællesskab. De eneste dele af monarkiet, der er uden for det adelige rigsråds magt, det er hertugdømmerne Slesvig og Holsten. Der styrer kongerne i stedet sammen med den lokale adel, det såkaldte ridderskab, og med nogle andre hertuger, som er andre medlemmer af kongefamilien, der har fået tildelt dele af hertugdømmerne eller har arvet det efter forældre. Et afgørende udgangspunkt kommer i 1544, da Christian III deler Slesvig og Holsten med sine brødre Hans og Adolf. Og Adolf kommer til at grundlægge en særlig linje af kongeslægten, som vi kender som Gottorperne, og de bliver i de næste århundreder den danske konges vigtigste med- og modspillere i hertugdømmerne. Men ellers er det 2 store begivenhedskomplekser eller forandringer i samfundene, der virkelig for alvor kommer til at styrke statsmagten. Og den første er reformationen. Med den skete der jo det, at den katolske kirke, der indtil nu har været en selvstændig magt i samfundet, forsvinder. Og kirkens enorme rigdomme kommer ind under kongen, der derved får meget højere indtægter end før. Samtidig bliver kirken en statskirke, der på mange måder er under kongens kontrol og også i forskellige sammenhænge kan udføre hans ærender. Til gengæld forventer man så også, at kongen påtager sig de områder, der indtil nu har været kirkens ansvar. Og det er selvfølgelig religionen, men det er også skolevæsen, fattigvæsen, og så bliver det helt generelt, at kongen ligesom får ansvaret for, at befolkningen lever et kristeligt og moralsk liv. Og derfor ser vi en række moralske love. Lovgivning mod luksus og fester havde nu generelt meget ringe effekt. Man kan heller ikke sige, at kongerne selv foregik med noget godt eksempel. Til gengæld bliver der sat ind med større kraft mod sex uden for ægteskab, som straffes hårdt. Men endnu hårdere straffes trolddom, som både høj og lav i samfundet så som en meget alvorlig forbrydelse. Og heksebålene kommer til at flamme i 1500- og 1600-tallet. Reformationen var den ene store samfundsforandring, der styrkede statsmagten. Den anden var udviklingen på det militære område. Her var udgangspunktet egentlig, at den danske stat eller den danske konge ikke havde noget voldsomt stærkt militær i fredstid. Jo, man havde en forholdsvis stærk flåde, men man havde næsten ikke nogen hær. Kongen havde en relativt lille livgarde, og så kunne han kalde på adelen, der var forpligtet til at stille ryttere, når der var behov for det. Men ud over det, så måtte man bygge på lejesoldater. Og det gjorde man i den første store krig efter reformationen, den der hedder den nordiske syvårskrig fra 1563 til 70. Da krigen var forbi, så sender man soldaterne hjem igen og nedruster. Men perioden er i Europa præget af noget, man har kaldt den militære revolution. Det betyder større fæstninger, større hære, der arbejder sammen og i høj grad bruger skydevåben. Og det er en udvikling, som Sverige er stærkt med i. Og da Sverige jo er Danmarks store rival, ja, så er Danmark nødt til at følge med, hvis ikke Danmark skal tabe i den udvikling. Og efter Kalmarkrigen fra 1611 til 13, der ser vi for første gang kongen bevare en vis hær i fredstid. Det starter ret beskedent, men over de kommende årtier, så vokser hæren gradvis, og men den hele tiden vokser langsommere end den svenske, så man stadigvæk er bagefter svenskerne. Det var ikke billigt. Meget hurtigt kommer hæren til at koste mere, end der er i statskassen, selvom kongen jo havde store godser. Og så må man ud og opkræve skat. Og det her, det giver anledning til politiske kontroverser. Adelen er skeptisk, fordi dels spekulerer man på, om en alt for stærk hær faktisk gør kongen for stærk og for selvstændig. Men så er der jo spørgsmålet om, hvem der skal betale. Og godt nok er det bønderne, der skal betale skatterne,
Men hvis bønderne skal betale alt for meget i skat, ja, så er der en stor risiko for, at de ikke kan betale så meget til adelen, til deres godsejere, som de er vant til. I øvrigt er også byernes borgere skeptiske, for de skal også betale til det. Og de har så samtidig efterhånden den mening, at hvis det skal være, så kunne adelen passende selv betale noget mere af festen. Da vi får et kongeskifte i 1648, benytter adelen sig af den forhandlingssituation, der er til at prøve at få kontrol med det. Det adelige rigsråd styrker sin indflydelse på udenrigspolitik og forsvar, og samtidig prøver man at omlægge militæret, så det bedre passer til adelens forestillinger om et fornuftigt militær. Det vil sige en hær, der grundlæggende er baseret på bondesoldater under kommando af danske adelige officerer. Men så kommer første Carl Gustaf-krig i 1657-58, der bliver den her fejet til side. Og da man inden anden Carl Gustaf-krig i hast opbygger en ny hær, så kommer den især til at bestå af lejesoldater under kommando af professionelle officerer, der kun er loyale mod kongen. Da krigen er forbi, mødes landets ledende mænd i København i efteråret 1660. Og her kommer den her professionelle hær sammen med borgerskabet til at give kongen mulighed for at tage magten alene. Vi får enevælden. Og hvad bruger kongen så magten til, når han har fået den alene? Jo, til at opkræve endnu flere skatter, så der kan blive råd til endnu flere soldater. På den måde blev kongemagten afgørende styrket indadtil. Til gengæld bliver Danmark svækket udadtil, fordi man trods alt ikke kan følge med Sverige i konkurrencen. I krigene i 1640'erne og 1650'erne mister Danmark og Norge en række provinser til Sverige. For Danmarks vedkommende Skåne, Halland og Blekinge. Og det er et afgørende skridt i Nordens historie. Fordi i århundreder havde de nordiske grænser ligget nogenlunde fast. Men her i 1640'erne og 50'erne blev de flyttet, så danske og norske provinser blev svenske. Og det er de stadig. Vi har stadig de grænser, vi fik på disse ganske få år i 40'erne og 50'erne, og derfor er de skelsættende i Nordens historie.